på tredje følge af i alt 5 i denne ring. Katalog nummer 3, Ino Lenoir datter. Moren er her RDH-hoppen Kongens Hørgaards Wisla. Efter Blue Horse World Class, morfar tyske Argentan. Et følge, der også er ganske ungt. Også omkring de 6 uger, nemlig født den 8. i 6. Og opdrætter og ejer følget her, det er Stan Følhøj med Hanne Krag Møller og Uffe Abelon Pedersen i Thyholm. Endnu en charmerende og ædel ung Lenoir-datter her, så vi i form af katalog nummer 3, Vega Følhøj. Det er sådan med Lenoir, at hvis man vil have ædelhed og smidighed, ja, så er han i hvert fald et af de helt sikre valg. Nu skal vi dog over til